Raccoon flyver med droner. Når skaden er sket, så skal problemerne lokaliseres. Du kan leje en lift, gå med mavefornemmelsen, eller lad os få et overblik og lokalisere skaden. Raccoon Skadeservice laver droneinspektioner, så I kan spare tid og penge, hvis skaden opstår. Vi lokaliserer udfordringerne på forhånd, sådan at problemet kan udbedres langt hurtigere og billigere. Every roof, every tile.